Stråling og de 3 strålingskilder. Stråling er overførsel af energi, og stråling kan være kunstigt eller naturligt frembragt. Ioniserende eller ikke-ioniserende. I vores fremlæggelse vil vi arbejde med de radioaktive stoffer, som er ioniserende. Ikke-ioniserende kan fx være varme eller synligt lys, altså noget, vi kan opfatte med vores sanser. Hvert menneske indtager i gennemsnit 0,4 millisievert af fødevarer. Sievert er betegnelsen for bestemmelse af biologisk ioniserende stråling af levende kropsvæv i mennesker og pattedyr. Hvis man vil sammenligne det, så kan man, hvis man får 500 millisievert i kroppen, så er man i stor livsfare. Og det svarer til 38 gange om året, hvis man skulle røntgenfotograferes 38 gange. De 3 strålingskilder alfa, beta og gamma. Alfastråling. Alfastråling består af heliumkerner. De er langsomme, da partiklerne er meget tunge. På grund af størrelsen på en alfapartikel eller en heliumkerne betyder dette, at der dannes mange ioner. Derudover betyder det, at den standses lidt. Betastråling. Betastråling består af elektroner. Det er dog ikke de elektroner, som bevæger sig rundt om atomet, men elektroner, som dannes ved en proces inde i kernen. Der sker det, at en neutron omdannes til en proton og en elektron, eller at en proton omdannes til en neutron og en positron. Og en positron, det er en ladet elektron. De er hurtige og danner få ioner på grund af en lille størrelse. Gammastråling. Gammastråling kommer efter alfa- eller betastråling. Det bevæger sig med lysets hastighed. Det er fotoner eller bølger, som er meget hurtige, men kan dog standses af tykke blyplader. I vores forsøg, som vi vil komme ind på senere, har vi brugt alle 3 strålinger. Men normalt, når der bliver bestrålet mad, bliver der brugt gammastråling. Det er den mest normale form, da den fjerner diverse mikroorganismer. Mikroorganismer er en gruppe af organismer, som ikke kan ses normalt, men skal ses gennem mikroskop. En mikroorganisme kan være alger, bakterier og svampe. Stråling af mad kan gøre både gode og dårlige ting ved maden. De gode er f.eks. madens holdbarhed er bedre, da der bliver fjernet bakterier og mikroorganismer fra maden. Man fjerner bakterier ved at bestråle mad. Bakterierne kan give fødevareforgiftninger ved overskridning af diverse holdbarhedsdatoer, som man ser på mad i supermarkederne, der ikke er blevet bestrålet. Det vil sige, at maden kommer til at kunne holde sig længere. Bestråling bliver også brugt på f.eks. slagterier, hvor hygiejnen måske ikke er helt i top. Derfor kan det skjules let ved, at man jo bestråler bakterierne væk. De mindre gode er, at varerne mister nogle vitaminer under bestrålingen. E-vitaminet bliver reduceret med op til 25% og C-vitaminet med 5-10%. Der er også et giftstof, der bliver produceret under strålingen. Giftstoffet kan være kræftfremkaldende og er meget farligt for cellerne og kan skade arveanlæggerne og cellerne. Arveanlægger, det er en biologisk information, som er bundet til et gen og som bestemmer en arvelig egenskab hos en levende organisme. Nu vil vi så gerne vise, hvordan en normal celledeling sker. Det kalder man også mitose i kroppen. Mitose er den mest normale celledeling, som sker inde i kroppens opbygning. Mitose danner 2 såkaldte datterceller ud fra en såkaldt modercelle. Det går igennem 6 faser, når en celle skal dele sig. Vi har også meiose, som minder meget om, men alligevel ikke. Meiose har halvt så mange kromosomer som mitose, og der dannes 4 forskellige celler ud fra meiose. En celle i et normalt menneske deler sig ca. 1-2 gange om dagen. Et kromosom er en struktur, der findes i alle celler, som ses under optakten til en celledeling. Kromosomerne er bærere af organismens gener, og de forekommer i hver art i et konstant antal. Kromosom betyder farvet legeme, et navn de fik, fordi de let lader sig farve før mikroskopi. Interfasen er den første fase i fasen mitose. Som I kan se her, er der en cellemembran, en cellekerne og de såkaldte kromosomer i midten, som er rullet helt sammen. Det er også her, at DNA-tallet bliver fordoblet. Det er ikke alle celler, som der bevæger sig ud af interfasen, men celler som f.eks. hudceller kommer videre til profasen. Profasen. Nu hvor vi er i profasen, bliver kromosomerne rullet op ved en spiralisering
af DNA'et og bliver dermed synlige i et mikroskop. Hver kromosom består af 2 kromatider, der er sat sammen i midten og får en X-lignende form, når de er rullet op. Og det kan man jo så se her på billedet. Metafasen. I metafasen begynder kromosomerne at blive arrangeret i en såkaldt ækvatorial plan. Det er når det ligner, at de ligger ved ækvator, hvis nu man tog jorden. Kernemembranen, som vi så før, er nu blevet opløst. Der bliver trukket noget tråd fra de såkaldte centrioler ud, som der er herude i siderne, og så sender de tentråd ud, som tager fat i kromosomerne. Anafasen. Det er her, at kromosomerne bliver delt af tentrådene fra centriolerne og bliver derefter trukket ud til hver sin side af cellen. Telofasen. Efter kromosomerne har trukket sig ud til hver sin side, har de nu samlet sig i 2 grupper, en ved hver sin pol. Her i telofasen bliver en ny kernemembran dannet rundt om kromosomerne. Kromosomerne bliver langsomt puttet sammen igen. Det viser vi med de 2 streger inde i hver sin cellekerne. Ny interfase. Derefter bliver der dannet 2 nye såkaldte datterceller, som kun indeholder halvt så meget DNA, som modercellen gør på grund af celledelingen. Og modercellen er selvfølgelig den celle, som vi så i starten, som de 2 celler blev dannet ud af. Det er vi frem til med en beskrivelse af en celledeling, mitose, er at stoffet RAS, som bestemmer, hvornår en celledeling skal foregå, kommer ud af kontrol, hvis man har kræft. Og RAS, det er det siger 1-2 gange om dagen, hvis man har en normal celledeling, at cellerne skal dele sig med til 1-2 celler. Men hvis man har kræft, så bliver den ved med at sige det, og den er på en måde gået i stykker, så den bliver ved med at gentage sig selv. Og der kan man så se en af grundene til, at man har kræft. Hvis ens krop først er skadet med radioaktive stråler, så er der ingen vej tilbage. Strålerne ødelægger celledelingen, og får man en meget høj dosis, vil organerne til sidst sætte ud, altså de dør. Fødevarer har et helt naturligt indhold af radioaktive stoffer. Når planter optager næringsstoffer og vand fra jorden og atmosfæren, følger små mængder af radioaktive stoffer med. De radioaktive stoffer passerer igennem fødekæden og bliver en del af menneskets kost. Også drikkevand indeholder små mængder af radioaktive stoffer. Fra kosten optages stofferne i kroppen, hvor de efter en tid igen udskilles som en del af stofskiftet. Bestemt almindelige mad- og drikkevarer kan have et højere indhold af naturligt forekommende radioaktive stoffer end andre. Der er for eksempel tørre frugter, nødder, nogle krydderier, havregryn, bananer, kød, fisk, te og kaffe. Doser for indtag af disse fødevarer er meget små, og ud fra et strålebeskyttelsesmæssigt synspunkt er der ingen grund til at fravælge disse fødevarer. Ulykker på atomkraftværker har ført til spredning af radioaktive stoffer til fødekæden lokalt. Disse uheld har ikke medført en stigning i den dosis, som indbyggere i Danmark modtager fra fødevarer. Cigaretter og tobaksprodukter indeholder små mængder af radioaktive stoffer. De radioaktive stoffer optages i tobaksplanterne under dyrkningen. Ved rygning sættes de radioaktive stoffer sig i lungerne, hvor de bestråler lungevævet og bidrager til risikoen for udvikling af lungekræft. Vi lavede et forsøg, hvor vi bestrålede mad. Forsøget skulle finde ud af, om mad blev radioaktivt, og om det eventuelt kunne holde længere. Vi har bestrålet vores mad i 4 dage. Vi valgte at bestråle noget skinke med alfa, beta og gamma, som I kan se her. Og derudover har vi valgt at lave en portion for sig selv, som ikke er blevet bestrålet. Vi startede med at måle baggrundsstrålingen, som var 2 efter 10 målinger. Derefter målte vi skinkernes radioaktivitet 3 gange for at få et gennemsnit. Her ser I, at vi måler gammastråling, hvor at radioaktiviteten i skinken blev 3. Her ser I, at vi måler betastrålingen, hvor at radioaktiviteten blev 2. Her ser I, at vi måler alfastrålingen. Den blev 2,6. Her ser vi radioaktiviteten på vores kød, der ikke er blevet bestrålet, og det havde radioaktivitet på 1. Det vil sige, alt i alt er den eneste, hvis man trækker baggrundsstrålingen fra, er den eneste, der har fået en lille smule radioaktivitet, er faktisk gamma. Det er ikke den store forandring på radioaktiviteten, men da vi mærkede konsistensen på kødet, der var gamma den bedste, og skinken var endnu ikke startet på nedbrydningsprocessen, hvilket de andre 3 eksempler var.
dog? Når kernekraftværker konstant udsender lave niveauer af stråling i miljøet. Der er forskellige opfattelser blandt forskere i løbet af de virkninger forårsaget af konstante lave strålingdoser. Forskellige videnskabelige undersøgelser har vist en øget hyppighed af kræft blandt mennesker, der bor i nærheden af atomkraftværker. Lang tid udsættelse for lave strålingsniveauer har vist sig at skade DNA. Graden af skader forårsaget af lav stråling, dyreliv, planter og ozonlaget er ikke fuldt klarlagt. Mere forskning er blevet gjort for at bestemme omfanget af effekter, som følger af lav stråling i miljøet. I Danmark har vi fastsat en grænseværdi for folk, der arbejder ved radioaktiv i deres erhverv, som afspejler, hvor meget vi mener, det er forsvarligt at blive udsat for. Hvis et atomkraftværk er nedsmeltet eller går i stykker og sender radioaktive stoffer ud, og det rammer jorden, bliver jorden ufrugtbar, og du kan ikke længere så noget på den. Det er i dag lovligt at bestråle mad i USA. Industrien har presset på de seneste år for at få lov til at bestråle salat og spinat. Det er allerede tilladt at bestråle kød, fjerkræ, krydderier og en række skaldyr som østers og muslinger. Krydderier bliver bestrålet i mange lande for at dræbe sundhedsskadelige overfladebakterier. EU har stramme regler for bestråling. Når en ingrediens i en vare er bestrålet, skal der stå, at ingrediensen er bestrålet, strålekonserveret eller behandlet med ioniserende stråling. Et grønt cirkulært symbol kaldet radura bruges internationalt til at vise, at en vare er bestrålet. En del danske og vesteuropæiske forbrugere er til forskel fra mange fagfolk skeptiske over for bestråling, og derfor er der en vis tilbageholdenhed med at benytte bestrålede krydderier, f.eks. i Danmark og England, mens nogle lande udover at bestråle krydderier også benytter bestråling til andre produkter som rejer, frølåg, tørrede grøntsager med mere. Ifølge ingeniøren.dk er 1 gram stødt peber fyldt med over 100 millioner bakterier. Hjemme ved middagsbordet sker der ikke noget ved det, men det kan gå galt, når en virksomhed bruger peberet til at krydre en pølse, hvor bakterierne trives og formerer sig. Det betyder dårlig holdbarhed for pølsen, og i slemme tilfælde dårlig mave eller sygdom hos køberne af pølsen. Men hvis krydderiet som peber bliver bestrålet, dør bakterierne og mikroorganismerne. Det resulterer i, at når virksomheden bruger f.eks. peber til pålæg, bliver der ikke formeret flere bakterier i pålægget, og holdbarheden er længere. Det skal gøres klart, at bestråling ikke på nogen måde medfører, at ingredienserne bliver radioaktive, som nogen måske forestiller sig. Det har været vanskeligt at finde et konkret svar på, hvor der bliver spist mest af det bestrålede mad. Så jeg valgte at finde et eksempel på, hvor der bliver spist bestrålet mad. I rummet bliver der spist bestrålet mad. Bestrålet mad i rummet kan være alt fra frugt og grøntsager til kød. De bestrålede fødevarer er blevet serialiseret til at dræbe skadelige bakterier og mikroorganismer. I processen har bestrålet mad været udsat for ioniserende stråling over en længere periode, alt efter hvilken type mad det er. Derefter kommer fødevarerne i fleksible poser, efter det er blevet bestrålet. Vi har valgt at perspektivere til dagligdagen, for der får du nemlig stråling, uden du helt selv ved det. Du får stråling, når du får taget røntgenfotografier, som du kan få taget hos tandlægen eller på hospitalet, og du får stråling, når du spiser krydderier.